Jeg er på øen Zanzibar, ud for Østafrikas kyst. Og i dag har jeg sat mig for at finde et meget specielt dyr, nemlig verdens største landlevende krebsdyr. Et monster af et bæst, der går under det lidt besynderlige navn, palmetyven. Så det er her, i huller som det her, at man skal lede. Og der er masser af dem. Masser af huller og små hulrum rundt omkring i skovbunden mellem klipper og sprækker. Det er der, de er om natten. Det er der, de er om dagen. Og om natten, så kommer de op og går rundt et eller andet sted herinde på skovbunden. Hold nu kæft. Herovre. Se her. Her har vi bæstet. Det her, det er den fyr, der på engelsk kaldes coconut crab, eller på dansk vil det oversættes til en kokosnødekrabbe. Og det er der en grund til. Det er fordi, den her, den er pjattet med kokosnødder. Den elsker at spise kokosnødder. Den her, den er ret stor, og jeg kunne forestille mig, at det her, det var en han af palmetyv. Men for at være sikker, så skal man faktisk lige kigge på, om bagbenene har nogle femmerhår, og jeg kan godt lige prøve at tage den lige så forsigtigt. Så lige lægger min lommelygt her. Og tager jeg stille og roligt her. Og så løfter jeg. Hvis jeg ellers kan komme til den. Det er den ikke glad for. Sådan der. Og så vender man den op. Og så kan man se, at den har ikke nogen hår på benene. Hvis det var en hund, så havde den hår på benene, fordi det skulle den bruge til at holde på æggene. Men det har den her ikke. Til gengæld så kan jeg se, at den har en bagkrop, som den har trukket op under sig. Det er meget typisk for eremitkrebs, at de har en blød bagkrop. Og det sorte, man kan se på bagkroppen, det er faktisk også helt gummiagtigt blødt. Og derfor så går den altså med, man kan sige, numsen skubbet ind under sig. Til gengæld så skal jeg passe godt og grundigt på de klør, den har. For de klør siges at være stærke nok til at kunne bøje en kapsel. Nu kommer den her ned på jorden igen. Sådan der, stille og roligt. Det er de her klør, som den bruger blandt andet til at klippe kokosnødder i stykker med. Ganske vist ikke friske kokosnødder, men når de begynder at rådne, så kan den altså godt lide at klippe dem i stykker. På dansk hedder den noget helt andet. Der hedder denne her palmetyv. Og palme, ordet palme, det henviser også til, at den er rigtig glad for de her kokosnødder fra palmetræer. Men tyv, det er fordi, at den her, den er kendt for at stjæle. Der er turister, der har overværet, at den har stjålet deres solbriller eller bilnøgler midt om natten, når den er ude på rov, den her. En ting, der er sjov med de her, det er, at de har de her lange følehorn. Og hvis man rører ved de her følehorn, så føler de sig truet, og så slår de ligesom med forbenene. Så lige så stille prøver at røre her. Sådan der. Sådan der. Jeg gør der ikke noget. Ja, rolig. Se, som enhver eremitkrebs, så bakker den altid, når de føler sig truet. Bakker tilbage i sikkerhed. Rygtet siger, at palmetyven ikke bare er vild med kokosnødder, men at den også selv kan hente dem ned fra træerne. Men kan det virkelig passe? En krabbe i et træ. Se, palmetyven er jo især glad for kokos, for kokosnødder. Og den får det især fra kokosnødder, når de er faldet ned fra træer og lander på jorden og måske slår hul, så kan den komme og spise af kokosen. Den kan også tage kokosnødder, der er faldet ned, og så lægge dem i noget vand og vente på, at de rådner, til den kan nive hul på dem med benene. Men hvis nu kokosnødderne ikke falder ned, så kan den finde på noget andet. Den kan nemlig finde på at klatre op i kokospalmer og klippe kokosnødderne ned på jorden. For det her, det er nemlig en krabbe, der kan klatre. Et helt igennem fantastisk dyr. Det lykkedes. Jeg fandt kæmpekrabben. Jeg fandt en palmetyv.